Hej folkens! Velkommen til jeres ugentlige speeddraw på Robin Sam. På Robin Samse. Jeres ugentlige speeddraw på Robin Samse. Ja! Yeah! Jeg ved ikke om jeg bemærker det, men vi har faktisk lavet de her hver uge. Udover en uge. Stort set hver uge. Nej! Yes! Der er lige været jul, og så skal vi tegne alle ting. Are you serious? Yeah! Vi har lige... Okay, det er nice. Det er sådan lidt sjovt, fordi vi sad sådan lige og så sådan kiggede ind på serveren og sådan, kan vi finde en god server med nogen, der faktisk tegner sådan, du ved, nice og sådan. Og så ser vi den her, og så skulle de tegne jul, og det var sådan, det lød sjovt. Og så skal vi af alle ting, vi skal tegne, så er det en aubergine. Det er ikke en aubergine, hvad? Okay, det er en aubergine. Ej, nej. Siske, der er ikke noget B i aubergine. Jo, der er et B i aubergine. Glem, hvad jeg sagde. Men hvis I rigtig godt kan lide de her videoer, så glem ikke at like, for så bliver vi glade. Det her, altså, det bliver en kig. Altså, I tager stadigvæk sindssygt godt imod de her videoer her. Jeg er stadigvæk så overrasket over, at jeg er så glad for dem. Og... Ja, og jo længere I tager godt imod dem, jo mere har vi lyst til at blive ved, jo. Ja, selvfølgelig. Men faktisk også rigtig gerne, hvis nu I lige skal være det søde over ved mig, for at jeg skal tegne en aubergine igen, så må jeg gerne lægge et kæmpe stort like, så bliver jeg lidt glad. Det er også, hvad der er lidt sjovt. Har I bemærket noget anderledes ved Siske? Ja. Men jeg synes stadig, det kunne være lidt sjovt at sige. Hvad er det anderledes ved mig? Din trøje vender forkert. Nej! Stop! Jeg har faktisk lagt mærke til det tidligere i dag! Jeg har bare ikke lyst til at sige noget før nu! Oh my god, why you... The worst, når man glemmer at vende vrangen rigtigt ud på sit tøj. Altså, hvis I ser, det sker med sokker, så har vi en sød banan her. Ved du hvad, lad os lige fokusere på, hvad det er, vi egentlig tegner her. Vi tegner en banan. Den her, den bliver sådan lidt tyk, synes jeg. Jeg synes, min banan er sådan en lille smule thick. Hvad med din banan, søde? Jeg mener, din aubergine. Hvordan bliver din aubergine? Hehe, den bliver rigtig nice. Okay, der er ikke så lang tid tilbage. Jeg er sådan okay comfortable med den her banan her, så. Jeg har prøvet at lave lidt alternativ måde at tegne på. En lidt mere kunstnerisk. Ja, okay, hvor jeg udnytter lidt, at jeg ikke er så god til at tegne en banan. En aubergine, altså, undskyld. Altså, min banan ser lidt funky ud. Farvevalget kunne godt have været stærkere. Wow! Hey, der er en, der holder den direkte. Det er sådan en Roblox-karakter, der holder en banan. Det var sådan, banan! Hvorfor er det altid det ender med, at du ved, det er mega grimt, men alligevel er det pænt? Hey, er det sådan wrong roll-agtig? Er det sådan hænderne? Den er lidt Among Us. Den er også lidt Among Us. Den er lidt Among Us. Den er lidt sås i ansigtet. Lidt Among Us. Der er det fint der! Sis, det er jo snu, du laver palmer, og du bliver nødt til at give den 5 stjerner! Vil du se? Jeg har lavet, at han går op og henter en banan! Fedte point. De er en rund banan! Jeg tror ikke, de har det så godt, dem der. Skyld mig, man skulle altså tegne én banan. Det er en du tegner da også flere bananer! Wow. Det ligner faktisk en banan, du kunne have tegnet, det der. Hey! Er det en dårlig ting? Det er faktisk sådan pænere streger, end min er. Hvad er det for noget? Den er helt sådan clean. Hvorfor er den så clean? Jeg glemte at lave et ansigt på den! Oh my... Du får 0 stjerner. Det her, det er simpelthen bare, det er ikke i orden, det er nørd. Hvad står der? Cool! Det er en cool banan, det der, du. Hvorfor står der cool, og så streger jeg over en sag? Nice! Ej, den er ikke cool alligevel. Ej, det er den ikke. Ikke så cool. Vinderen er... What? Hvad? No one? Er der aftalt spil? Vi fik stjerner. What? Hvad skete der? Hvorfor var der ingen? Hvad var det? Der stod no one. Sisk. Hvorfor var jeg ikke på førstepladsen? Vi prøver igen, sød. Vi prøver... Magi! Wow, det er en ny en. What? Hvordan laver man magi? God, nu skal jeg sidde og tænke lige pludselig. Okay, jeg tror godt, jeg har en idé. Og hvad er det? Det vil jeg da ikke sige. Hvad er din idé, sød? Okay, den her har jeg faktisk en god mavefornemmelse for, fordi hvis jeg kan gennemføre den her, så bliver den faktisk mega fed. Den er nice, så får lidt nogle nye emner. Wow, skal du try hard? Sami skal goddamn try hard, man. Sami competitive mode efter den her sidste omgang her, hvor ingen af os vandt. Ja, åbenbart var der ingen af os, der var gode nok til overhovedet at kunne komme på en plads. Vi kunne ikke slå de der bananer, søde. Prøv lige at så tegne den her lidt om igen, fordi... jeg har masser af tid! Eller noget. Men jeg er på rette spor. Altså, den her kræver lige lidt mere sådan tænkning i, hvordan jeg lige skal gøre det her pænt. Nej, jeg har kun nævnet et minut tilbage! Ej, jeg synes, min er sød! Den her, den tror jeg på. Ved du hvad, hvis den her ikke får nok stjerner, så anmelder jeg alle de andre. Ha! Okay, lad mig gætte. Du har tegnet en kanin, der ryger op en hat. Har du tegnet en kanin, der ryger op en hat? Hvorfor ved du det? Jeg har selv tænkt mig at tegne en kanin, der ryger op en hat, men jeg kan ikke finde at tegne en kanin. Hvorfor
faktisk okay, den, den der. Den er faktisk fed, den der. Den er faktisk mega fed. Den er mega gennemtænkt. Er det din? Ja. Hvorfor ligner den en cigaret? Hvad? Ej, den er flot. Den er flot, så. Det er en tulipan. Det ligner sådan en fingernegl. Det ligner en... en kuglepen. En kuglepen. You like. Oh my god. It's cute. Yeah. Yay! Magic! Jeg tænkte også på at gøre noget af den stil. Det ligner en, der laver stød, ja, eller sådan noget. Den laver stød, den der. Den var sådan... Bruk, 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 bruk. Okay. That's cool. That's not bad. That's not bad. Der er lidt farve. Hvorfor er der sådan lidt sådan noget host i baggrunden? Der er en, der nyser på den. Der er sådan, der nys på kanten. Vinderen er... Oh, var det Malix, der tegnede den der? What? Det var mega gennemtænkt. Det var mega gennemtænkt. Hvorfor har... Jeg fik 11. Så langt, så godt. Ja, den kunne jeg sgu lige. Den der regnbue, og så er der sådan lidt host i baggrunden. Det, sådan, det var faktisk flot. Men er det ikke det, er det den der ø derovre, man tegner på? What? Tegner man på en ø? Jeg kan ikke se, i baggrunden er jo en ø. Wow. Som man tegner. Er det ikke den der? Det må være der, vi tegner søde. Vi hopper over til øen nu. For vi skal tage... Men åh, vi skal tage en muffer! En muffer! Okay, okay. En muffer! Det er en fed ting, vi skal tage. Hvordan tegner man en muffer? Det skal bare muff den side. Bare en muffer. Åh, det er en fed ting, vi skal tage. Det er ligesom da vi skulle tage en donut. Det var også bare sådan... Så vi skal have en rigtig fin muffer. Og det fede ved mufferen er, at man kan helt selv bestemme, hvordan den skal se ud. Det er basically sådan lidt ligesom et cupcakes. Jeg har dagens spørgsmål til jer derude, folkens. Muffer eller brædpandekage? Brædpandekage. Hvad? Jeg kan rigtig godt lide brædpandekage. Nej, det er da så whack. Man kan slet ikke pynte på samme måde. Men hvorfor skal man spise pynt? Fordi det skal se lækkert ud. Hey, oh my god, så du er så simpel. Du er simpel. Muffin er også lækker. I like muffin. Ja, præcis. Muffin godt. Ej, den her, den skal nok blive sød. Lidt simpel. Min er mega simpel lige nu. Jeg har det der med, jeg skal nå også at lave detaljer på min. Jeg vil bare gerne lige have alle detaljerne med. Hvad er jeres yndlingskagesmag? Det kunne jeg faktisk også godt tænke mig at vide. Fordi jeg er sådan en, jeg er sådan en basic chokoladepige. Sammy elsker sin chokolade. Jeg vil sige, nogle af de bedste muffins, jeg kender, det er makronmuffins. Jeg elsker makronmuffins. Godt, men det er også bare sådan en rigtig sukkerbombe. Dem har vi ikke spist lavet længe, men det er også bare problemet, at de er sådan en sukkerbombe. Ting er, det er altid ekstra... Oh my god, jeg har lavet den samme streg, like, i et minut. Ting, der har et ansigt, har altid en vinder. Jeg synes, den er cute nok. No, den er okay. Jeg blev færdig. Den er fin. Det ligner sådan, du ved... Jeg kan godt lide den. Det er festligt, ja. Det er ikke din ved. Nej, det er det ikke. Okay. Den er faktisk okay. Den er okay lavet. Den er faktisk okay. Så spørger den mangler lidt farve, sådan smag. Jeg synes også, den mangler lidt. Den er lidt, lidt basic. Er det din? Ja. Den er cute. Jeg sagde lige den anden, du troede lige i starten, den er helt vildt basic, en og bare streger du min. Ja, den er sådan der. Hvorfor vil du gøre sådan noget? Hold da op. Altså, den ser god ud. Det der, det er en taske med fyld på toppen. You like this? Wow, vi har samme idé. Hvad sker der for det? Ja, det er det værste. Jeg har også det med fløde på toppen og det. Og den er faktisk også flot. Den er faktisk også nice. Den er faktisk også virkelig flot. Det er et nej for mig. Det er en chip med dip. Det er en chip med dip. Chip lige med præcis. Dip. Vinderen er... Jeg er så konfliktet lige nu. Jeg tror, der er aftalsspillet den her server her. Det er sus. Så kan vi jo se, om det her det er godt. Nu ser vi. Nu håber vi. Håber på det bedste. Men du er mega ned om, hvor sådan, de skal klare ud til spil. Det værste er ikke, er det fordi, den ikke nåede at load det? Fordi vi skulle tegne en baby, og der er ikke tegnet noget som helst. Der er ikke tegnet noget og som helst. No one er nummer 2, og så er kode nummer 3. Damn, det er true det art, I laver. Sur nums. Sur prut. Sur prut. Speed draw. Speed. Sur prut, speed draw, hvad? Natur. Natur, wow, vi får mange nye i dag. Se, jeg sagde, at der nok skulle komme nogle nye. Nej, det værste er sådan noget natur. Jeg elsker, du ved, personligt sådan noget naturtegninger, men jeg er bare så dårlig til at lave sådan noget selv. Fordi det er sådan, i mit hoved, der sidder jeg og sådan har lavet et kæmpe kunstværk. Du ved, sådan mega flot natur, og der bare sådan med bakker og alt muligt. Og men det, jeg får på mit lærred, det er sådan lidt... Jeg prøver. Jeg kan godt gøre det. Det er godt sted. Det er altid godt med noget selvtillid. Det er godt. Baggrund er jeg elendig til. Så jeg sidder sådan lige og improviserer sådan lidt hårdt med mig selv. This is hard.
jeg føler, jeg er til en eksamen lige nu. Wow, du bare sagde, åh nej, Robin slår mig i spillet. Åh nej, søske, han må ikke vinde over mig. Det kan jeg godt glemme. Robin vinder han må ikke over tro, han er god. Jeg har overhovedet ikke nok tid. Jeg har totalt overvurderet, hvad jeg kan nå på den tid her. Jeg har ikke engang forladt en sol lige nu. Det er sådan en kedelig natur, det jeg har lavet. Det er flit tid, der har tegnet det. Okay, den er faktisk sød. Åh nej, sød. Nå, det er udfordrende. Er de gode til at tegne? Er det din? Den er fin. Oh my god, vi har næsten haft samme idé. What? Vi har næsten... Har du også tænkt på sådan vandfaldagtigt noget? I'm not kidding. Det er ikke er min. Det din? Det er ikke min. Det er din. Ja, jeg kan godt se idéen. Altså, du ved, det er en bro over en flod. Det er min. Altså, se, nogle gange, ikke, der er det her spil her simpelthen bare for uretfærdigt. Wow, er det fint lavet? Det er næsten, det er døde træer i... Det er en mørk skov, det der. Ja, det må jeg sige. Oh man, stakkels træer. Vinderen er... Højt på dig. Du var lidt fra. Jeg laver bare ikke den der big brain der åbenbart, som der bare siger, yes, du vinder Robin nu. Det skal nok komme, Sid. Det skal nok komme. Lige pludselig, så er det bare big brain, og så er det bare... Så er det bare galaxy brain. Så får, ja, det er ikke engang big brain, så får du galaxy brain, og så er det kæledyr. Oh my god, nu tegner du jo mig og Chili. Det var en god idé, tak. Jeg kan finde ud af at tegne mig og Chili, så det er sådan, det har jeg lidt et problem. Er du sikker? Jeg ser på, at du ikke kan tegne Meisen og Peisen og Chilsen. Awww. Jeg kan ikke finde ud af at tegne Meisen, Senpeisen og Tilsen, Bilsen. Kan lige dit navn, vi bare har givet dem et tid, så det giver bare absolut ingen mening længere. Oh my god, et kæledyr. En motorsav med et ansigt. Ah yes, mit yndlingskæledyr. Det jeg altid har ønsket mig. Du kan tegne Pikachu. Det er også et kæledyr. Det er ikke et kæledyr. Yes, kæledyr. Det er ikke et kæledyr. Kæledyr. Så det lyder så konfliktet. Ja. Ej. Det her, det ser wack ud. Jeg har ikke fået tegnet Chilsen endnu. jeg elsker det. Ej, der... Ej, det er simpelthen forkert det her. Alt det der humør, du bare er i under så få minutter. Det imponerer mig næsten. Nej, jeg har glemt Chilis hvide. Det passer ikke ind i temaet. Det er også mega grimt. Nå, det er lady. Nå, hvor cute. Det er lady. Ej, det er også bare det lille øje, det hele. Ja, yeah, det er den søde tegning. That's nice. Altså, du kunne også bare have sagt, at du ikke kunne tage en kæledyr, så det er også fint, altså, nej. Altså, du ved, sådan en slimmonster, ikke? Wow. Not a bad furry. Not a bad one. Very cute furry. Mm-hmm. I accept this. Der er lidt las over den. Der er lidt las over den. Det kan jeg godt lide. Nej, det er din. Yeah. Den er da sød. Nej. Ja, den er. Oh my god. Jeg manglede bare det hvide ved Chilis ansigt, yeah, men, så det ser lidt uncanny ud. Du har også bare det der forskrækkede alien ved mig over det hele. Yeah. Du har bare fattet det hele der. Oh my god. Hvad er det der? Hvorfor den ene anstre arm en poop? Den er faktisk så sød. Det ligner næsten sådan en mix mellem en kat og en kanin. Ja, yeah, I like. Very cute. Vinderen er... Oh my god, søde. Du har 24. Du tæskede alle. Yeah. Dig og din. Er det den sidste, vi prøver nu? Og ved du hvad? Så laver vi en perfekt en. Så må jeg lige smøre armen op. For ved du hvad? Jeg bliver efter den her, ikke? Der bliver jeg også aspiring artist. Ja, du bliver også en aspiring artist, søde. Det er din tur til at shine. Hvorfor? Malix Art Prodigy. Det er 10.000. Du stiller ikke spørgsmål til, hvorfor Malix er en blå ulv. 10.000 stjerner. Et jordbær. What? Det har vi tegnet som før. Et jordbær it is. Så tegner vi et jordbær igen. Det er sådan en rigtig safe en at slutte af på. Selvom jeg synes, min jordbær... Jeg er aldrig helt tilfreds med min jordbær. De kan altid blive bedre. Nu giver vi den gas. Nu laver vi det smukkeste jordbær på planeten her. Min idé var nice, indtil jeg begyndte at lave den. Kender det. Relatable. I believe in you, Sid. Jeg tror sagtens godt, du kan lave noget godt. Ved du hvad, jeg synes altid en sikker vinder, det er at lave et ansigt på det, man tegner. Så mangler den bare lige lidt blade, så er den så god, som den skal være. Det her bliver faktisk et sødt jordbær. Den her, har jeg faktisk en god fornemmelse for. Det havde jeg ikke med de andre jordbær, jeg har lavet tidligere, nemlig. Virkelig 50-50 med den her. Jeg tror på dig, søde. Jeg tror på dig. Bare tro på hjertene i kortet. Jeg synes, mit jordbær, den har sådan lidt en gigachat-hage. Gigachat-hage? Du kan få lov til at se det, når vi skal vise vores tegninger. Så kan du se, hvad jeg mener med, hvorfor jeg synes, den har en gigachat-hage.
Jeg tror, det er okay. Jeg håber, jeg har. Det er ikke. Altså, jeg nævnte det der med ansigtet på jordbær. Det er en sunlolly karakter. Det gør det faktisk. Min original sunlolly karakter. Det er en sunlolly karakter. Det er en peberfrugt. Ja, sådan er det ikke en peberfrugt. Det er en peberfrugt. Ja, peberfrugt. Smag mig. Jeg er et stærkt jordbær. Er det din? Den er fin. Jeg kan godt lide det der med, at du har lavet sådan en farm ud af det. Milkshake. Det er strawberry milkshake. Det var faktisk en fed idé. Faktisk ikke dårligt. Not bad. Det er et aflangt æble. Et aflangt æble, ja. Eller en peberfrugt igen. Aflangt æble eller peberfrugt. Peberfrugt. Aflangt æble. Det er ikke et aflangt æble. Har du set en skikkechat hage? Aflangt æble. Nej, det er jordbær. Det er en aflangt peberfrugt. Nej. Farverne ser sådan lidt flade ud. Det ligner gavepapir. Gavepapir, hvad? Det er sådan noget gavepapir noget. Hvordan får du det til gavepapir? Det er sådan flat. Det er et eksploderet jordbær. Den er i gang med at eksplodere. Det er det. Vinderen er... Yeah! Wow! Hey, anden plads til sviske der. Jeg er faktisk kommet på nummer 2. Hvad sker for det? Let's go! Wow! Nice! Okay, det er en så er jeg glad nok for at slutte sådan i dag. Åh, det var godt at høre. Så er jeg glad, fordi nu er jeg også aspiring artist. Hey, er du? Ja, se, jeg er også aspiring. Yes, du nåede jeg det. Jeg er også aspars artist. Du er også en aspars artist. Let's det go! Er super mange tak for at smide i den her omgang her af speeddraw. Hvis I vil se mere speeddraw, så husk at lægge et kæmpestort like, og så kan I altid også, hvis der er, I har andre spil, I gerne vil have os til at spille, så husk at lægge dem ned i bunden. Og det er rigtig godt, vi afslutter nu, for jeg aner ikke, hvordan man tegner en by. Jeg var dårlig til det sidst, så vi vil sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye bye!